Velkommen til Minecraft-projektet. Bonuskist? Ja tak, vi kommer hurtigere i gang. 8 segmenter i gangen. Vis koordinater og en lille bitte wild update, måske. Hmm, nej, nah, ved hvad vi venter. Velkommen til Minecraft-projektet. En serie, jeg har øh, forsøgt at lave før, men til jer, der ikke ved, hvad det er, så er det, ja, sjovt nok, et Minecraft-projekt, hvor jeg simpelthen vil have en længere vej i verden, øh, og I skal simpelthen kunne være med. Det bliver på Minecraft Bedrock Edition, Hvilket vil sige, at øh, det er mobil, tablet og, og Windows 11 og alt det der. Windows 10 mener jeg faktisk. Øh, det bliver det altså. Og grunden til, at det bliver det, det er simpelthen fordi det er nemmere bare at invitere jer og, og så videre. Og så er det også den her version, øh, Mojang faktisk bedst kan lide. Så øh, <laughs> ja. Og der er også bare nogle små ting, der bare virker bedre i den her version. Personligt er jeg ikke så glad for menuen, men resten er jeg faktisk rimelig, rimelig glad for. Men faktisk, hvad er, min er Minecraft-projektet? Jo, Minecraft-projektet. I skal sådan set bare se det som en normal let's play, men at I har rigtig meget at sige i den her serie her. Og jeg er så vild med, hvor langt man kan se i den her version af Minecraft, uden at lægge det mindste. Det er sindssygt. Det er mega vildt. Prøv, der er en jungle dernede, den kan vi se der, den strækker sig hen over her. Der er et bjergeområde herover, der er noget der er noget, oak noget her. Og det eneste grund til, at jeg egentlig ikke kan se mere, er fordi at jeg er langt nede under jorden. Langt ned under jorden, hvad snakker jeg om? Jeg er længere nede, end jeg kan se over træerne og så videre Men Minecraft-projektet, I skal egentlig bare se det som. ja, Hvad skal vi kalde det? Et let's play, ja. Og den her let's play her. Åh, der er Village. Okay, det skal vi ned til. Den her let's play her, der kan I simpelthen ske og join en gang imellem, hvis I har Minecraft Bedrock Edition, hvor I simpelthen kan hjælpe med projekter. Det skal også være noget, vi kan lave en livestreaming-serie på. Så det skal I også gøre, følg mig på Twitch, det er der jeg streamer lige nu Og med det sagt, jamen, så, så det der egentlig går ud på, det er bare at vi skal lave nogle store projekter Vi skal have en stor samlet verden Og jeg vil egentlig bare gerne have, at, at du ved, øhm, en længere vej i verden Og jeg vil rigtig, rigtig, rigtig gerne have, at I kan kunne deltage en gang imellem til nogle større projekter Og simpelthen have stor indflydelse på verden det bliver sådan, at der bliver en shout-out i hver eneste episode, der har i. Og I vil altid være i verden. I enten en bog, eller et skilt, eller lignende. Det kan godt nok nogle søde hatte, de har her i. Okay, damn. Det er vel fordi, det er en, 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 en swarm. Jeg kan slet ikke snakke. Hvad handler I her? Uh, den her menu kan jeg godt lide. Den er da meget nice. Okay, der er Nice. Det bliver også nogle længerevarige episoder, jeg har lidt overvejet, og det må I rigtig gerne skrive i kommentarfeltet, så I kan være med i næste episode. Øhm, vil I helst gerne have, at det er nogle øh, sådan 16 minutters videoer, nogle 30 minutters videoer, eller øh, næsten en times video? Hvad vil I helst? Øh, det, må, det må I rigtig gerne skrive ned i kommentarfeltet, fordi jeg ved det ikke helt. Personligt tænker jeg, at jeg sigter efter de 20 minutters tid, men øh, det er simpelthen op til jer. Uh, og der bliver ikke super meget kotteri, men der bliver alligevel noget, når der bliver helt kedeligt. Uh, I har nok allerede set et par klip uh, herfra. Så ja. Uh, yeah. kul for Emerald. Okay, I er vilde. I er vilde guys. I er sindssyge. Nu hvor vi snakker om kul. Der er der noget kul lige her. Det kan vi da lige så godt bare lige uh, hurtigt tage. Kan vi da godt lige tage et par stykker af? Så som sagt, hvis du er hype for den her serie her. Uh, guldrødder mand. Uh, hvis du er hype for den der sag, så smid rigtig, rigtig, rigtig gerne et like og sub på den her uh, video her. Det kunne simpelthen være så lækkert. Det gør det rigtig på med Discord server, hvor at, uh, vi simpelthen kan snakke om uh, projekt. Hey, kan jeg, kan jeg ikke få lov til det her? Please. Du stjæler mine gule Hallo, Fister. Kan du ikke lige, uh, kan du smutte? Bare lige, bare lige hurtigt. Kan du ikke lige, uh, bare lige sådan smutte herover? Tak. Det sidste hus, hvad har vi herinde? Øh, noget spændende? Kister? Nej, okay, ingenting. Det er også i orden. Hvad har vi her i? Uh, held? Okay. Øh, ja, det er på dansk, så jeg forstår det faktisk ikke særlig meget. Men øh, æh, den var jo virkelig tæt på at være færdig, den her. Vi kan teknisk set godt fikse den. Lad os vente med det. Lad os vente lidt med det. Lad os finde et sted, hvor vi rigtig gerne vil have en base. Fordi det er nok det vigtigste lige nu. Jeg beklager, ko. Ja, yeah, sorry. Og der er gris. Ja, yeah, jeg ved det godt. Dernede ser virkelig interessant ud. Jeg vil faktisk gerne dernede. Men lige nu, der skal vi simpelthen bare lige få os en lille bitte lur. Og vi kan simpelthen se os selv sove. Det er sådan små detaljer, jeg rigtig godt kan lide. I stedet for bare, øh, i stedet for bare blop, og så ligger man der og spræller. Det er, det er lidt weird. Det er lidt weird. Men ved hvad, dernede, det ser simpelthen perfekt ud. Det gad jeg godt. Okay, det er måske lidt mindre perfekt end jeg havde regnet med, men altså, der er noget cool dernede, og der er noget cool her, og der er, der, er, der er et kæmpe skov her, og der er vand her, hvilket jeg synes er cool. Altså, der er, der er det meste her tæt på. Så ved du hvad, jeg, jeg tænker da, at, jeg, jeg at det er udmærket. Øh, lad mig lige se hernede. Det kunne godt være, at vi skulle lave et hus inde i bjerget til at starte med. Jeg ved det simpelthen ikke lige endnu. Hmm. Det, jeg tænker, vi kan gøre, det er, at vi lige så godt kan gå ned og begynde så småt og min en lille bitte smule. Fordi at, øh, ja, øh, jeg tænker, vi laver det første hus ud af, ud af nogle stenmaterialer. Øhm, og, og vi skal jo egentlig bare have et lille bitte simpelt starterhus. Men jeg har jo lovet jer, at jeg skal blive bedre til at bygge. Så, det var godt nok spooky det der. Øhm, så det skal vi jo selvfølgelig. Vi skal selvfølgelig gøre noget ud af os selv. Og, øh, og simpelthen forsøge at bygge det fedeste vi overhovedet kunne finde på det er den water cave og det er faktisk lidt uhyggeligt faktisk en lille bitte smule uhyggeligt, men det havde altså en god side alright, det var fint uh, der er noget jern her, det vil vi også gerne have jeg tænker faktisk også at vi skal bruge de andre stenvarianter uh, til at ja, til at lave vores projekt her så jeg tager faktisk noget af det her granite her uh, er det ikke granit, det ved jeg ikke Nej, vent, det, det, er ikke det? Jo, okay, nevermind. Og der knækkede den simpelthen. Og vi har simpelthen ikke lige ulebart. Og ved hvad, vi kan vi godt. Vi kan, vi kan godt. Og så er noget lapis der, okay. Spændende. Spændende, spændende, spændende. Jeg vælger. Ja. Igen, de her videoer, de tager meget længere tid, end, end, jeg normalt bruger på at optage og redigere videoer. Så det er simpelthen så vigtigt for mig, hvis I liker og subscriber. Fordi ellers så, øh, så bliver jeg bare lidt doven Øh, uh, og så får vi bare mindre ud af det per episode. Damn! Okay, okay, okay. Og vi har også simpelthen vores første monster. En æderkop. Nemt. Angar! Ha! sådan. Okay. Nemt nok. Okay. Skidegodt. Det er faktisk næsten lige før, jeg faktisk gerne vil bruge de her blokke her. Jeg ved det ikke. Der er bare, altså, der er noget tekstur over dem. Det kan godt være, vi kunne bruge dem til noget. Ved hvad, jeg tager lige, jeg tager lige noget med. Bare lige. Bare lige for sikkerheds skyld. Okay. Der knækker den simpelthen igen. Så jeg tænker bare, det er med at komme op af. Vores første skelet. Angar. Angar. Haha. Okay, au. Sådan der. Lad os få sovet. Brænd så, ja, Brænd. Haha. Okay. Det næste vi gør, det er lige at flade et område ud. Bare lige så der er lidt plads til vores byggeri her. Og så også bare lige flade det en lille bitte smule ud her ude i siderne. Det skulle helst gerne virke okay. Og så det jeg gør, det er, at vi laver en smule ud af alt det her. Jeg tror faktisk, vi skal ned og have noget mere. Men øhm, ja, ved jeg hvad, vi laver bare det hele om. Og så laver vi en iron pickaxe. Og så går jeg ned og miner faktisk lidt mere. Det var forkert mine. Og der er det her lapis her, det er rigtigt. Det har jeg ikke glemt så er det tid til at sove igen, og så kan vi begynde på vores lille projekt. Ah, godmorgen. Okay, hvad er det der? Okay, det er bare svampe. Okay, ligegyldigt. Øhm, vi har det meste sten, vi skal bruge, og det er jo selvfølgelig super fantastisk. Det vi gør nu, det er, at jeg er begyndt at bygge i fri hånd, og det ved vi alle sammen godt, at øh, pokset der bygger i fri hånd, det er simpelthen øh, katastrofalt. Når vi bygger det ud af... Øh, Ja, for det meste bare øh, sten og stone brick og sådan sten tekstur. Hmm. Hvad vil så være bedst? Det ved jeg simpelthen ikke. Uh, det ved jeg simpelthen ikke. Vi fjerner lige noget af alt det her højgræs, for det havde jeg. Hmm. Altså, det bliver, det bliver en mix af, af, af polariseret og ikke... Uh, Poleret hedder det, sorry. Uh, er det ikke også rigtigt så? Det ved jeg ikke. Nå. No. Uh, det bliver en blanding af, af den... Ja, den færdige variant og den her variant her. Øhm, så jeg ved faktisk ikke, hvad der er bedst. Det er egentlig bare ned til bunden. Øhm, ved hvad? Jeg tænker faktisk. Ved hvad? Hvorfor ikke blande det? Så det jeg tænker, vi gør, det er, at vi, vi, vi laver noget af ala, ala sådan noget her. her. Og, øh, og jeg tænker, at det skal være sådan et, et, et to etages hus. Prøv, nu prøver vi bare et eller andet. Jeg tænker bare, det skal i hvert fald ikke være firkantet. Det har jeg næsten lovet jer. Så. Øh, uh, lad os prøve at lave et eller andet. Lad os prøve at lave et eller andet weird design. Øh, uh, jeg tænker nok, at vi, vi, skal, vi skal nok kurere den. Prøv, det bliver, ej, det bliver super hyggeligt det her. Det bliver mega hyggeligt hus det her. Okay. Uh, hmm. Den her vej her. Og så... <laughs> jeg er for tidligt drejet af. Det ved jeg simpelthen ikke. Prøv. Det gør vi alligevel. Det gør vi alligevel. Godt, og hvad jeg så tænkte der kunne være her, det var jo nemlig at, at, hvad hedder det, ja, nogle stairs øh, opad, der, der simpelthen, altså, igen, der kommer til at være noget tekstur her, okay, bare rolig gamers, der kommer til at være noget. Og det her, det laver jeg kun, så jeg ved, øh, sådan cirka, hvor det er, at øh, der skal være en trappe opad, og det skal simpelthen gå op ad huset, tænker jeg, det skal nærmest ligne lidt sådan et, øh, et typisk, ja, hvad, hvad kan vi kalde det, ørkenhus. Det ved jeg, ikke. Uh, jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke. Men vi laver det ud af sten. Så det bliver sådan. Uh, jeg vil sige, det bliver rimelig unikt. Okay, Bå, det, Nej, det skal ikke være den der. det der. Det skal være den her variant her. Okay. Uh, og, og jeg tænker, vi mixer blokkene her bagefter. Jeg tror, det er lidt nemmere. Og så skifter det nemlig herop Så det vi gør her, det er, at vi, uh, vi skal lige sørge for, at vi rent faktisk kan lave et stær her. Og bum, Så har vi simpelthen en stairway op ad vores hus. Det kommer til at se mega godt ud. Jeg havde faktisk lige glemt et punkt her. Og det skal heller ikke være den polerede her. Det skal det ikke. No, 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 no. Det skal være den der. Bare så der er lidt uh, tekstur og sammenhæng osv. Og, nu skal der være noget foundation her. Så det jeg tænker, det er, at vi... Uh, nej, ved hvad, vi laver 32 sten, uh, stenmursten, sten, hvad hedder det, stenmursten, okay, damn. Uh, det gør vi simpelthen her, og det laver vi simpelthen i et lag her ovenpå. Boom, sådan der. Prøv, hvis ikke I er stolt over mig lige nu. Det her det er det bygget i frihånd lige nu. Jeg improviserer. Og det går fantastisk, vil jeg faktisk selv sige. Selvfølgelig, mens jeg siger det, så bliver jeg selvfølgelig lidt uopmærksom på, hvad det egentlig er, jeg står og siger. Det er så ikke tid. Godnat. Så godt. Hej hej. Jeg kan godt lide at spare på materialer, så ved du hvad, vi laver det ud af stone slabs. og, og ved du hvad, det giver, det giver noget mere plads, tænker jeg. Det giver simpelthen noget mere plads. Så det er det, vi gør. Vi laver det ud af stone slabs her. Jeg har glemt noget derovre, men ved du hvad, det, det, det tager vi til den tid. Nu kommer det egentlig bare til at gentage vores øh, materiale her. Og nu skal vi egentlig bare næsten gentage mønstre, øh, tænker jeg. Fordi at så har vi simpelthen et, et hus ovenpå et hus, basically. Altså det er jo det, vi har. Og det, det er jo det, jeg synes, der vil være mega, mega, mega fedt. Øh, så, øh, ja, jeg skal ned og have noget mere. Øh, kan jeg godt se. Døren, skal selvfølgelig være her, det kan I godt se. Og... Uh, jeg, tænker, jeg tænker at vi blander det lidt jeg, jeg, prøver, jeg tænker at vi blander det en lille, lille smule uh, Allerede nu så jeg ikke behøver at, at, at fise så meget frem og tilbage Fordi nu begynder jeg altså at blive lidt doven uh, Hvis jeg skal være helt ærlig <laughs> Sådan der, okay uh, Vi har det simpelthen her Foundation uh, Eller hvad vi skal kalde det Der har vi simpelthen uh, hus nummer to og det, her, det er det bare for noget tekstur, uh, Og man skulle helst ikke kunne se Nej, præcis uh, Så det her det er lidt grebt og jeg ved faktisk ikke om vi kan fikse det på nogen som helst måde, nej det kan vi faktisk ikke, jeg tror jeg kommer på et eller andet kreativt her øh, lige om et øjeblik men, men, øh, men indtil da så ser det altså sådan ud, hvor jeg tænker mig om at vi kan lige så godt bare begynde at, at blande materialerne nu fordi at så behøver vi faktisk ikke at løbe så meget frem og tilbage det tænker jeg jo faktisk godt vi kan øh, så hvis det bliver grebt, så kan vi jo selvfølgelig rette det en lille bitte smule ud men ellers, lad os bare begynde at lave en lille bitte smule øh, på, på, på huset, og, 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 hvor højt det skal være og så videre. Fordi at, ja, øh, jeg tænker så med, at, ej prøv, det bliver, det bliver godt det her. Det var lidt for, lidt for meget af det samme mønster der. Åh, mm. oh, okay, det var, det var forkert det der. Vi kan også bruge noget sten. Hov, nu gjorde jeg det forkert. Og det var, det var sten. Jeg wastede det faktisk bare lige der. Damn. Okay, vi har, vi, har, vi har ikke nok. Vi, vi har ikke nok øh, til, til bare at, at, at bruge systemet. Men prøv lige, det bliver, det bliver godt, det her. Jeg ved ikke, om cobblestone gør det faktisk lidt greb. Så jeg tror faktisk, vi bliver nødt til lige at skaffe nogle få materialer mere. Det går nok. Så er der sikkert tid, og så kan vi simpelthen så småt begynde at lave vores hus færdigt lige bagefter. Sådan. Vi skal have det der, og vi skal have det der. Og så kan vi lave en lille bitte smule af det her. To stykker lige der, ja tak, vi falder ned igen, af, og mm, vi mangler lige noget derovre, sådan der, perfekt, og til sidst skal vi egentlig bare lige have, ja øh, yeah, sådan her, bum, og hvor er det fantastisk, så har vi en cement, skal vi lige få fjernet det her cobblestone her, for det passer bare igen, vi mangler lidt øh, stone bricks, men det er trods alt et hus, jeg snart kan være stolt over. Så vi mangler lige kanten her, fordi vi skal egentlig bare gentage øh, for at designet egentlig er fuldført. Og jamen, så det eneste, vi mangler her, det er jo egentlig bare... Ja, det skal egentlig være her, for at det giver mening. Og så, så kan vi simpelthen tilføje nogle, nogle, nogle kanter. Og et lille bit... Okay, prøv, at, vi mangler så lidt. Men det jeg tænker, det er, at ja, vi laver en, en opgang her, og så har vi simpelthen også et udkigstårn. Øh, hvilket jeg tænker er meget nice Det mener du ikke vel? Okay prøv, vi snyder her Sådan der, skide godt <laughs> Skal det så være ødelagt Eller rent? Nej, det skal være rent så Det skal være Øh, det skal være poleret Sådan der, så har vi simpelthen nogle kanter på Og bum Så øh, kan vi simpelthen begynde at rive Det her ned Sådan her, og så har vi simpelthen Og der er en opgang her Og der er vinduer vi kan kigge ud af Uh, hmm, det jeg lige tænkte på, det var det var det var herovre, det var herovre, ja. uh, Vi skal lige hurtigt kunne komme op. Sådan er det. var også lige dem her. Bare lige for at have lidt anderledes tekstur. Uh, sådan der. Skide godt. Jeg er jeg er stolt. Jeg er stolt. Og, og vi er stadig ikke færdige, men vi er tæt på. Altså, vi er tæt på at være færdige og jeg er stolt over vores starterbase. Helt ærligt. Hvad synes I om den? Skriv rigtig gerne ned i kommentarfeltet. Jeg kan i hvert fald være stolt over det her. Og det er jo bare begyndelsen. Fordi så begynder vi at udvikle på alt muligt andet. Jeg tænker, vi skal have nogle skibe hernede. Vi skal have en havn senere. Vi skal have alt muligt. Vi skal have en bjergbase. Vi skal have alt muligt og det er kun fantasi, der sætter sig så hvilket er derfor, jeg har brug for jeres hjælp. <laughs> det er derfor, I skal skrive i kommentarfeltet, hvad det er, I gerne vil have, jeg skal bygge, og ind på Discord-serveren, det skal nok blive godt. Det her design så jeg dog på YouTube, og det var et eller andet, øh, jeg ved faktisk ikke, om det virker, så ved hvad? Ja, perfekt. Prøv, altså det synes jeg simpelthen, at det er, det er charme, fordi det, det ligner jo ikke rigtigt, at man har råd til, til særlig meget, når man, når man lige bor her. Så jeg tænker, jeg tænker simpelthen, det er vinduerne. Det er simpelthen bare sådan et slap. Og når man vil have dem åben, så kan man simpelthen bare gøre sådan. Og det synes jeg bare, det er mega fedt. Til at sove igen. Ah, men altså, den her video har taget lang tid. Og sidste dør. Sådan. Smukt. Knæk, sagde det. Okay. Prøv, jeg manglede bare lige en lille bitte smule af det her mur her. Bare lige for at tilføje lidt mere øh, til øh, selve huset og bygningen osv. Og videre jeg tænker, det bliver rigtig godt det her. Sådan der, og også lige noget kant på herude. Uh, og jeg ved ikke, skal man, skal man kunne gå den her vej, eller... Nej, prøv, vi gør bare sådan her. Vi gør bare sådan der. Smukt. Sådan der, vi skal lige have the finishing touches. Sådan der, og uh, vi, mangler, vi, mangler, lidt. Kan vi... Please sige, vi har... Det har vi ikke. Oh my god. Eller i den tre. Ah, men altså. Prøv, vi er så tæt på at være færdige, og så er det det her, der skal stoppe os. Boom. Sådan. Hvordan er det nu lige med at lave fakler? Øh, kan vi lave fakler? Er der recipe for fakler her? Nope. Okay. Øh, jeg tænkte bare at vi skulle have nogle fakler. Øh, ikke fakler. Øh, <laughs> Lantens hedder det. Er det sådan her? Øh, nu kigger jeg lige igen. Jo okay sådan der. Ej det er dyrt. Okay det er det værd. Det er det værd. Dedikeret. Fire lamper. Let's go. En lampe der, tak. En lampe på kanterne, selvfølgelig. Og en lille bitte lampe her, måske. Eller, eller... Nej, nej, ikke foran døren. Ej, glem det. Er stedet så ikke ordentligt lyst op? Og taget indenfor, selvfølgelig. Og indenfor, der mangler vi stadigvæk gulv. Ja, vi mangler stadigvæk gulv. Og for at spare lidt på nogle materialer, det er jo ikke noget, man kan se. Øh, så laver vi det ud af slabs. Bare fordi. Men først er det sikkert tid for sidste gang i denne episode. Hold da op, mand. Det har taget krig. Og det bliver et helvede at klippe i. Det kan jeg bare mærke. Okay. Der. Uh, Nå. No. Lad os lige hurtigt få sat de sidste blocks. Please see, Vi har nok. Okay. Vi bliver i hvert fald nødt til at lave det hele. Please. Please. Det har vi ikke. Nope. Det havde vi ikke. God damn. Men vi havde sten på os. Det er i orden. Det er fint. Det skal nok gå. Uh, vi har her. Sådan der. Skide godt. 1, 2, 3. Sådan. Smukt. Og det er simpelthen huset. Jeg er faktisk virkelig, virkelig, virkelig stolt, og jeg er glad for, at jeg lavede det her. Prøv lige at se det, hvad. Øh, vi mangler selvfølgelig interiør og så videre men det har vi simpelthen ikke mere tid til. Øh, jeg skal se, hvordan I modtager første episode. Øh, første episode her, skal vi lige se, hvor lang tid den har taget? Den har taget 1 time og 21 minutter. Øh, ja, det, det har taget rigtig, rigtig, rigtig lang tid. Øh, og, og i fremtiden kommer det til at tage endnu længere tid. Det her det var bare et starterhus. Tusind tak fordi I er med. Jeg håber selvfølgelig, I nød den her video. Kunne I godt lide Så husk selvfølgelig at like, subscribe, tryk på klokken. Og alt den fisk der. Og med det sagt, velkommen til Minecraft-projektet. Skud til denne person for at læse øh, fællesskabsopslaget. Og så øh, fremover, der kommer I altså med ind i verden. I en bog eller et skilt. Så jeg håber selvfølgelig, at vi ses næste gang. Kan I have det godt? Hej hej.